Hej Carsten. Goddag. Vi skal have dig over i kørestolen her. Ja. Og der vil jeg gerne have, at du hjælper mig så meget du nu kan. Ja. Først skal vi have dig op på siden, og derefter op og sidde i sengen. Mm-hmm. Og jeg vil gerne have, at du hjælper til med at komme om på siden her. Og hvis du starter med at bøje dit ben her for mig, og tage din arm her hen over kroppen og stiller den her på sengen. Ja. Og så mens du skubber her, eller skubber til med benet, så trækker jeg her i dine skuldre, så du kommer om på siden og ligge. Okay. Hvis du lige skubber lidt, så er du om på siden. Så er det, at jeg trækker sengekanten op, og i det, at den kommer op, så vil jeg have, at du lige så stille trækker benene ud over sengen, samtidig med, at du skubber dig med din arm op. Okay. Så prøv lige at løfte her. Så stille og roligt. Ja, det er godt, du bruger de gode ben til ligesom at få skubbet underkroppen ud over sengen. Ja, så er du oppe og sidde. Og vi vil gerne have dig over i kørestolen ved, at du rejser dig op her med rollatoren og forventer dig over i kørestolen og sætter dig. Det skal jeg prøve at gøre så. Ja. Jeg tager den lige ned her i sengen, så du får fødderne plantet i jorden, så du ikke skal hoppe ud over. Ja, der er lidt langt ned. Ja. Yes. Så har du fødderne plantet i jorden. Og kan du komme lidt længere ud af sengekanten? Hvis jeg lige... Yes. Så skal du op og stå her med rollatoren. Den her. Og så låser den lige for dig her først. Du skal altid huske at låse den, når du skal rejse dig op i rollatoren, og når du skal sætte dig ned fra den. Men hvis du lige prøver at tage fat i håndtagene, og så er det, når du rejser dig op, at du skal føre så meget vægt fremad, som du nu kan, for at rollatoren ikke tipper bagover. Okay. Hvis du lige prøver det. Yes. Og så tager du bare låsen fra. Og så få dig vendt over og sætte dig over i kørestolen her. Du husker at låse den, inden du sætter dig. Og husk, når du sætter dig, der vil have, at du får numsen så langt ned i sædet, som du nu kan. Så du skal bare så langt ned, som du kan. Ja. Skal vi prøve det? Lad os prøve det. Har du mig, hvis jeg tipper bagover? Ja, det kan du tro. Stærkt. Ja, Carsten, så kom du over i kørestolen, hvor du fik brugt den her rollator. Hvordan synes du, det var? Ja, men jeg synes det var lidt noget, når jeg skulle bruge rollator allerede i så ung en alder. Ja, det forstår jeg også godt. Men vi bliver nødt til at tage højde for din situation, og det, at du er faldet de her gange. Ja. Og derfor tænker jeg, at rollatoren den er med til, at vi udnytter så de ressourcer, som du nu har, ved at du hjælper mig så meget som muligt. Og uden at der er risiko for, at du falder igen. Ja, jeg synes det var lidt hårdt at rejse mig op med rollator. Ja, man kan godt se det lidt. Men i sidste ende så endte det jo med selv at komme over i kørestolen, hvor du brugte rollatoren meget fint. Og jeg tænker ved, at vi øver det igennem et par gange, så tænker jeg ligesom, at du vil blive bedre til at bruge den, og mere komfortabel i at bruge den. Så jeg tænker i hvert fald, at det er noget, vi kan arbejde videre med herfra. Er du enig i det? Ja, det tænker jeg vel. Det er nok det bedste.